Bare kør. Hej, vi skal hjælpe jer med at lære at bøje refleksive verber. Starter med at tage et spansk verbum, der hedder casarse, som betyder at gifte sig. Og et refleksivt verbum, det kan du se, eller kendetegn med refleksive verber, det er, at de har en se-endelse. Og det er den her endelse, vi skal bruge, når vi skal til at bøje de refleksive verber. Men for at vi kan bøje verberne, der kan vi se her, at vi har et verbum, vi kender uden se-endelsen. Men den her se-endelse, den skal vi have herned og have bøjet i personerne. Og i første person ental, der bliver se til med. Og så skal vi have bøjet casar i første person ental i nutid, og det bliver til caso. Og så skal vi igen have fat i den her se-endelse, og have lavet den om til du, og det bliver til. Og det bøjer vi igen, og det bliver til casas. Det er nemlig rigtigt. Yes! Og igen skal vi have fat i den her se, men når vi kommer ned i tredje person ental, der beholder vi den her se-bøjning. Og der bøjer vi igen casar i tredje person ental, som bliver til casar. Som huset. Ja. Og så går vi ned i flertal. Der skal vi bruge vi, det bliver til nos, og så casamos. Og skal vi have fat i, som bliver til os, og bøjer igen. I nutid. Og så den sidste, der har vi den her se igen, og den gør vi heller ikke noget ved i tredje person flertal. Og sådan bøjer man refleksive verber.